skal videre. Vi skal faktisk videre til den næste deltager, som faktisk allerede har fået spået en meget stor karriere inden for showbiz. Faktisk er det sådan, at hun lige pt. Er tilknyttet live fra Bremen, eller Bremen et sted dog. Ja, det er hun. Du ved rigtig meget. Jamen, jeg har så meget insider ved hende, du tror, det er løgn. Ja. Tag rigtig godt imod Megan Moore. Det kan du tro. De her også gamle, de kunne lidt af værts. Ja.